Betonfabrikken Perstrup ved Kolind har sat en produktion i gang af en helt ny type letvægtsbeton. Det nyopfundne byggemateriale forventes at være stærkt konkurrencedygtigt og kan skabe grobund for et nyt industrieventyr på sigt og også nye arbejdspladser. På Perstrup Betonstøberi ved Kolind blev der for allerførste gang i dag åbnet for disse helt nyudviklede, superlette betondæk. Og hvad var vægten af den der? Det er 7,5 tons. Ja. Og folkene bag den nye beton tror på, at det kan blive et eksporteventyr. Vi har fået mange henvendelser fra både fra Australien, USA og Rusland, men også fra mange europæiske lande, som viser stor interesse for det her dæk. Man sparer opførelsestid, man sparer penge, man får mere fleksibilitet, og det er til at forstå i alle kulturer. Dækkene er baseret på en kombination af almindelig beton og let beton. De udnytter dermed styrken fra den forspændte beton sammen med den lave vægt fra letbetonen. Herinde i det her beton, der ligger 2x6 rækker af det her ligger henover. Og grunden til, at vi har gjort det, det er simpelthen for at gøre selve konstruktionen lettere. Og det gør, at man kan lave længere spænd osv. Og en anden egenskab, det også har, det har en større brandmodstandsevne. Så hvis bygningen bliver udsat for brand, så kan den holde til noget mere i længere tid. Det nye byggemateriale forventes derfor at være konkurrencedygtigt over for kendte betonteknologier, blandt andet på grund af en 4 gange højere brandsikkerhed og en meget bedre lydisolering. De egenskaber kan fremover betyde, at antallet af medarbejdere stiger fra nu 60 til måske over 80. Vi forventer, at det her det er starten på noget større, så vi håber i hvert fald, at det giver mange nye arbejdspladser herude. I dag støbes beton ofte ude på selve byggepladsen. Den nye betontype her skal produceres på fabrikken, og det kan give mange fordele. Vi flytter en masse processer fra byggepladsen ind på fabrikken. Det gør vi billigere, fordi vi kan gøre det industrielt. Vi gør det også med en højere kvalitetssikring, og så gør vi det, som sagt, med en væsentligt bedre teknisk løsning. Og det vi flytter, det er lydisolering, brandisolering, det er kurvede elementer, som vi også skal støbe på stedet her. Den superlette beton, der skal fremstilles af Perstrup Betonindustri ved Kolind, er udviklet af københavnervirksomheden Abeo AS.